Sådan der. Yes, jeg vil lave et lille spil, og jeg har lavet nogle scripts, som skal hjælpe med at sætte det op. Så i grove træk, så handler det om, at det er et spil, hvor man skal indsamle ting, og derfor så skal man også have et eller andet form for pointsystem, og man skal vide, hvor mange point skal man have for at gå videre til næste level, og man skal vide, hvor mange point man har opsamlet indtil nu. Og det har jeg lavet 5 forskellige scripts til, og i bund og grund så vil jeg lave et spil, der handler om de legendariske 3 stadier i alkoholisme. Altså, man ser de 2 første der er det jo sådan velfungerende folk, der kan befinde sig med job og familie, og stadie 3, det er jo så den med manden på bænken, som hvis han ikke er død af druk, så er han nok nede på bænken. Godt. Hvad skal der til for at lave det her spil? Ja, der skal vi have øh, en form for måde, vi kan samle nogle objekter op på. Og nu vil jeg lave det som nogle drinks, man samler op, og der skal være nogle forskellige typer. Hver af de typer giver en forskellig antal point. Det jeg så skal ind og så lave, det er modellerne, dem har jeg, så det er bare grov træk, hvordan sætter man det her op. Jeg skal have en startscene, og det er den jeg har her. Det eneste der er herinde i nu, det er directional lights og så et kamera hen. Og det er sådan nogenlunde sådan grov opstarten på et Unity-projekt. Ja, jeg skal bruge nogle elementer herinde i min scene 0. Der skal være en eller anden information, der fortæller mig, hvad skal jeg gøre for at starte spillet, for at komme i gang. Og der vil jeg allerførst, så vil jeg lige gå ind her, så vil jeg lave en tekst. Gå ind i mit UI, legacy og tekst. Og hvis jeg hopper i 2D view her, så kan jeg faktisk se mit canvas, jeg lige fik ind her. Og den kan jeg se der. Der har jeg en fin tekst. Og jeg tror, jeg ændrer størrelsen på den her. Jeg siger 350 gange, hvor høj skal sådan en være? 80 stykker eller sådan noget der. Så en tekst, så skal jeg skrive noget herinde. Og i mit start script, eller intro manager scriptet, der har jeg valgt, at hvis jeg trykker E ned, så hopper jeg hen til den første level i spillet der. Så det skal jeg lige have skrevet. Og siden jeg er i Danmark, så har jeg skrevet det på engelsk. Så jeg skriver press E to enter game. Det er flot med store små bogstaver. Skriftstørrelsen, den skal lige bankes op. Siger jeg 50, det er nok meget fint. Jeg centrerer den, og det står nok meget fint her. Jeg kan tage mit game view her, og så kan jeg se, den kan jeg lige hive. Jeg hiver den lige herover en gang. Så kan jeg lige tage den her ved siden af. Når jeg nu flytter rundt på den her tekst her, så kan man så se nede i game view, så bevæger sin teksten sig rundt. Og jeg tror, det er meget fint, at den bare ligger i midten. Godt. Nå. Derudover, så skal jeg have gang i mine i det der hele kødet på den her. Hvad skal styre spillet her? Og jeg skulle have en eller anden effekt, der går ind og påvirker spillet, sådan når man spiller, så bliver man sådan lidt dizzy. Den tror jeg faktisk, jeg lægger på til sidst. Så allerførst så tager vi lige hovedtrækkene her. Og jeg skal have oprettet nogle empty game objects. Den første, den vil jeg kalde intro manager. Det er jo ligesom den, der gør, at jeg kan komme videre. Så jeg går op og renamer den her til intro manager. Den næste, jeg skal lave, den skal så gå ind og styre selve spillet og pointsystem og sådan nogle ting. Det er min game manager. Og så skal jeg have noget, der styrer det her tekst, jeg har inde, som styrer min pointtekst. Det skal jo kunne ses, når jeg er inde i spillet. Så jeg går ind og laver en ny, og den
kalder jeg UI Canvas. Og så skal jeg have lavet den her effekt, jeg snakker om. Så jeg skal ind og lave et nyt gameobjekt herinde. Og så jeg lige sletter til sidst der. Camera Effects Manager. Sådan der. Så har jeg stort set det backbone, jeg skal bruge til spillet. Alt det her, det er ikke nødvendigt, det er inde i de her kommende levels, fordi det hele bliver styret fra level 1, og så trækker den det med rundt i de forskellige baner, som man spiller, fordi det kan jo godt være, at jeg lige vil have en mellembane, eller et eller andet mellemstadie, hvis jeg nu kommer fra stadie 1 til stadie 2, eller scene 1 til scene 2, og jeg vil ikke have min pointtekst til at stå inde i den der scene, så kan jeg gå ind og styre det, og det hele er styret fra level 1, så jeg ikke skal gå ind og påføre det hver eneste level. Godt. Så kommer det spændende. Det er, at jeg har jo nogle scripts, som skal styre det hele her. Og der går jeg så, nu skal jeg se, om jeg kan finde dem. Skal jeg se her. Og nu skal jeg lige se. Jeg skulle gerne have dem til at ligge et eller andet sted her. Prøv lige at hoppe ud her en gang. Jeg kan i hvert fald finde dem her. Nu skal jeg se. Sådan der. Og så skal jeg lige der. Når de ligger lidt dybere inde i spillet, så skal jeg nemlig lige ind og finde dem her. Jeg napper dem lige her. Sådan der. De scripts, dem skal jeg have smidt ind på min tutorial herinde. Jeg tager det lige herover. Jeg har min mappe herinde. Jeg har min assets. Og herinde, der skal jeg have lavet en scripts folder. Og det gør jeg her. Sådan der. Og herinde, der smider jeg mine scripts ind. De ligger her. Jeg sletter lige alt det, jeg ikke skal bruge til noget lige nu. Sådan der. Sådan. Nu når jeg har gjort det, så klikker jeg over på Unity. Så vil den helt sikkert begynde at brokke sig. Fordi den har nogle referencer herinde til noget, som der ikke er oprettet endnu. Og rigtig nok, den popper op med noget hernede. Den har noget reference til det her post-processing. Og det er ikke inde i scenen, så derfor er det klart, at den brokker sig. Det er godt, vi har det her at forholde os til. Det skal jeg så ind og hente. Og for at gå ind og styre det, skal jeg lige have lukket nogle af mine ting ned her. Der går vi op i Windows. Skal jeg lige have fat i den her. Windows. Og så skal jeg ned i Packet Manager. Og herinde, normalt så står den herude, når man starter, men man skal herop, Unity Registry, og så kommer herned. Så finder man den, der hedder Post Processing. Hvis man ikke kan finde den, så kan man altid skrive den herop, og så bare skrive Post, og så kommer den frem. Den skal installeres. Og der går lige lidt tid, og så får den lige tykket den igennem. Lige så snart den har installeret den, sådan der, så går jeg ind og kigger min console, så har den ikke de der errors, den har nogle andre, den har noget på min first person controller scripts. Det er ikke noget, der er nødvendigt at tage højde for lige nu. Godt. Så fungerer den del af det. Jeg kan godt lukke den ned igen her. Jeg skal til at tildele de her forskellige game objects, game objects, dem skal jeg tildele nogle forskellige scripts. Og jeg går ned i mine scripts, og her. I mit, lukker lige den her ned, det er den tekst, jeg havde heroppe til at starte med. Og jeg kan sådan set godt hoppe ud. Nej, det venter jeg ved. Jeg skal nemlig sætte noget tekst op her, så jeg venter lige et øjeblik. Jeg starter med mit intro manager. Intro manager, den skal have mit intro manager script. Det er den, der gør, at når jeg trykker E ud i startmenuen, så hopper jeg videre til level 1. Og som et game manager script, selve den, hvor alt kødet er på, der fyrer den her over. Der står så heroppe under script UI manager, og der står ingenting derpå, fordi, og når jeg går ind og vælger, der er ikke noget at vælge derinde. Det er fordi, jeg skal have den oprettet.
Så det gør jeg inden jeg gør noget som helst andet. Jeg har mit UI Manager script, smider herover. Så siger det så, at den vil have nogle tekst, points text og required points text. Godt. Dem er der ingenting af her. Så derfor så går jeg ind under UI Canvas, UI og så Legacy, text. Så laver den et canvas herinde, og så tekst. Til den første tekst her. Nu skal jeg lige se her. Til den første tekst, der skal jeg ind og, kalde den et navn, sådan så den kan læses i mit script. Og den giver jeg navnet points text. Det er altså den, der tæller pointene op, når jeg samler objekter op. Godt. Points text, den skal også have en tekst, som vises inde på skærmen eller i spillet, når jeg spiller den. Den skal hedde point text mellemrum 0. Det er meget fint. Jeg giver den lige en størrelse, og det siger jeg, at den er 300 gange, jeg siger bare 80. Det er nok meget godt. Selve teksten, den får størrelse 50. Den smider jeg lige heroppe i hjørnet, og jeg kan lige vise det her på, når jeg flytter min tekst rundt her. Igen, ligesom jeg viste med introteksten, sådan der, points text. Den kommer til at stå heroppe. Godt. Men vi er ikke færdige nu. Op i Game Manager, i UI Canvas, der siger den skal have en points required text, og den skal jeg så også ind og definere herinde. Så går jeg ind i mit Canvas igen, højre klikker på den, og så tager jeg Legacy tekst der. Og den skal jo så hedde points required text, og nu skal jeg lige have skriver den lige rigtigt her. Sådan der. Og det, jeg skal lige lægge mærke til det med lille p, jeg har skrevet den her op, så det lige er noteret. Sådan der. Godt. Jeg hopper op i mit canvas igen, og så tager jeg de her, og jeg skal også lige have en tekst på hernede. Det glemte jeg lige i kampens side. Og den tekst, nu skal jeg lige fange den her. Den her tekst, der skal jeg lige have den her. Den skal, den skal jo bare hedde points required for next level, tror jeg kalder den. Så det skriver jeg egentlig bare her. Points for next level scene, eller hvad ellers man har valgt at kalde det. Sådan der. Jeg skal også lige give den en størrelse, altså jeg siger, at den var, jeg tror faktisk den er lidt længere, fordi 350, jeg ved ikke om det er nok til den tekst der, og så højden, den var, jeg tror gerne 80 der, og så skal jeg lige prøve at se her, om jeg kan slippe afsted med at give den 30, det kunne jeg ikke, så gør jeg den her 500, hvis det er fint der. Så står den, nu står den med lidt mindre tekst herovre, og man kan faktisk bare drag den sådan her, hvis det er. Det er bare lige så der er plads til, at man kan se teksten over. Jeg kunne også bare have gjort det her mindre og skrevet points level, og så points, eller en eller anden ting, der giver mening derinde. Godt. Nu har jeg så gjort det her klar. Det jeg så skal gøre nu, det er, at jeg skal op i min Game Manager, og så tager jeg simpelthen fat i mit UI Canvas. Den trækker jeg herover. Jeg kunne også have trykket her, for nu har jeg oprettet den, så vil den stå herinde, så kan jeg vælge den. Så langt så godt. I mit Game Manager script, der vil jeg jo godt, gå ind og så have en level setting herinde. Og den skal nemlig fortælle, hvornår skal den begynde at vise det her tekst her. Og det skal den jo ikke level 0. Så derfor så skal jeg ind og i min level index, og den skal hedde index 1. Og så skal jeg vise, hvor mange point skal jeg have for at gå videre. Det er nu er jeg ved at pege på skærmen. Det med mine fingre, nu gør jeg det med musen i stedet for. Det er simpelthen det antal, der skal til, før jeg går videre til næste level. Og jeg kan starte med at sige 50 point. Det er meget godt. Så har jeg gået ind og lagt sådan nogle, noget, der hedder bonus threshold herinde, og negative threshold. Det er nogle lydeffekter, jeg kan gå ind og lægge ind i spillet. Det kan vi kigge på lige om lidt, men lige nu så lægger jeg ikke nogen lyde ind.
Nu skal det bare lige have gamet til at fungere. Og så langt så godt. Og vi er på Camera Effects Manager, den er fin. Og Canvas, ja, så er vi næsten good to go her. Jeg pauser lige en gang, og så går jeg i gang med level 1. Sådan der. Jeg er tilbage igen. Jeg skulle lige have et glas vand, jeg vil blive lidt rusten i halsen. Nå, vi tager og fortsætter herfra. Den her, jeg siger lige save as, og det var scenes, og det var scene 00. Yes, det skal den. Nu starter jeg så på level 1. Jeg hopper ud af mit 2D-view, så den er i 3D. Jeg højreklikker her en gang, siger nyt objekt, og der laver jeg en plane. Og ja, det er jo simpelthen bare for at have en ground plane. Den laver jeg lige en størrelse på. 10 gange 10 må nok være fint. Så kan jeg da godt give en gas og sige 20 gange 20, så er jeg lidt rundt 100 i dag. Sådan der. Jeg skal bruge en first person controller, som jeg kan bruge ind i spillet, så jeg skal have noget, der kan gå ind og så samle de her objekter op, som jeg skal bruge. Og jeg smider min first person controller ind her. Jeg dropper den lige igen, nu går jeg lige ind her, og så tager jeg lige fat i mit plane her, og trykker F, og så hopper jeg herind. Så skal jeg se, om den smider den rigtigt. Eller først så vil jeg lige smide en eller anden tekstur på her, det ser lidt bedre ud. Sådan der. Jeg hopper ned i min first person controller, jeg smider ham lige herind. Skal jeg se, sådan der, og sådan der. Det kan godt være, at den bare smider ham 0 måske. Nå, det er fordi, den smider den relativt, men jeg kan, fordi jeg tror, jeg har en local, og så sådan der. Jeg prøver at læse, om det ikke hjælper lidt. Skal jeg lige fedte lidt rundt? Nå, det gjorde den ikke. Jeg smider ham herover, og så tager ham her op i højden. Skal jeg se. Jeg prøver lige at gå ind på ham. Jeg har ham helt derude at svæve. Sådan her. Sådan her. Og så prøver jeg lige at gå. Jeg har ham ikke højt nok. Nu skal jeg se her. Det var sådan lidt en udfordrende. Så hopper jeg lige ind på siden. Der. Og så kigger jeg lige her en gang. Jeg skal se, hvor min objekt han er der, og så hopper de om på siden her, der, og han hænger derude af dingler i stedet. Sådan der. Sådan der. Og det er meget, meget fint. Det er der sted. Og han er lige kommet over der. Det er meget godt. Hvis jeg nu havde skrevet det ordentligt, så ville den ikke, eller skrevet det. Hvis jeg havde sat scenen ordentligt op, så havde jeg ikke haft de her problemer lige nu. Nå, nu skal vi se. Det jeg skal gå ind og gøre, det er, at det er min scene 1, jeg arbejder på. Så derfor, at der skal jeg faktisk ikke bruge nogle af de her herinde i min scene 1. Mit kamera heroppe, det skal jeg heller ikke bruge længere. Det var mit main kamera. Det jeg dog skal bruge, det er jo så det her first person kamera. Og den skal jeg sikre mig, at den står på main kamera, og det gør den der. Det er vigtigt, fordi det er ligesom den, der styrer det hele. Det er der, man skal kunne se det hele fra. Godt. Jeg lukker den her ned igen. Sådan der. Jeg skal så have oprettet noget, der kan styre mit spil, og det er selve den her post-process volume effekt, jeg skal gå ind og lave. Og den skal jeg så have oprettet herinde, og jeg skal lige kalde, post-processing volume hedder den herinde. Så jeg opretter et empty game objekt herinde, kalder den post-processing volume, der. Sådan. Så skal jeg så over og vælge mit post-processing volume. Nu står der allerede post herinde. Det kan godt være, at jeg ikke gjorde det. Så havde jeg jo ikke noget, jeg kunne gå ind efter. Men derfor så kan jeg jo bare gå ind og skrive post, og så har jeg den herinde. Det jeg skal ind og vælge, det var volume. Den er der. Det første jeg skal gøre, det er, at jeg skal vælge global. Så har jeg den der. Den har ingen profile herinde, så den skal jeg nemlig ind og have valgt. Og
ind og have valgt, og der skal I sige ny, effekt, Unity, og så tager jeg Depth of Field herinde. Jeg klikker de forskellige på her, og det skal så gå ind og styre mit, det skal gå ind og styre, hvor meget blur den effekt, der skal være på, når jeg samler et objekt op, som er sat op til at blive, kalde den her effekt. Jeg skal, det er meget fint, jeg har den her nu. For at få det her til at fungere, så skal jeg også herop i mit layer, og så skal jeg add et layer herop. Og layer 3, den hedder post-processing. Den står der ikke originalt, men nu er den tilføjet. Sådan der. Så den kan lige prøve at klikke her en gang, og så der. Hvis jeg lige går herind og kigger, så add layer. Normalt der står den her 3, der står den tom, så måden man gør det på, det er så tryk på den her, så går jeg op mit layer, og siger add layer, og herinde kalder jeg den post-processing. Sådan. Og det er så vigtigt, at den hedder det, fordi det er det, som skal referere til det her lag her. Så den går ind og vælger post-processing. Det hedder den heroppe nu. Jeg skal også gå ind i mit mit first person controller, og ind i mit kamera herinde. Den skal også vælges til post-processing. I min component herinde, eller jeg skal have et component herinde, i mit kamera, der skal have en post-process layer. Og det er den, der skal jo gå ind og kalde den her, så jeg kan se det i kameraet. Lige nu, der står dens layer, den står på ingenting, nothing. Den skal også gå ind og hedde post-processing. Sådan der. Så skulle jeg gerne kunne gå ind og så åbne min, nu skal jeg lige se, om jeg kan fange general, og så tager mit game view her. Når jeg går herind, nu prøver jeg lige at overskygge den lille smule her. Og så jeg går ind i min post-processing volume og begynder at skrue lidt på den. Så kan jeg se, så får jeg min effekt. Og han skal være rigtig fuld ham her, så det bliver, han skal ikke kunne se noget, den får bare fuld gas her på. Sådan der. Det er meget fint. Jeg smider lige mit game view. Jeg smider den heroppe ved siden af, så har han til at stå der, hopper ind med scene view. Og så siger jeg lige save her en gang. Og save as scenes. Og så skal jeg ikke, hvis jeg bare har sagt save, så har jeg overskrevet min gamle scene, og så kan jeg begynde forfra igen. Den kalder jeg scene 1, for det er det, som jeg refererer til. Jeg hopper tilbage en gang i min scene 0. Jeg hopper ind i min game manager. Og herinde, der skal jeg så, nu skal jeg se, level settings, ja, det var level 0, den har 50 point. Jeg kan også smide en level 2 på, nej, det kan jeg gøre senere. Så går jeg så ind i min effects manager, og så skal jeg lige have fat i mine scripts. Jeg tror ikke lige, jeg fik sat den ordentligt op. Så tager jeg effects manager, tager med camera effects, smider den herover, og den der, den hedder post-process volume, det er den, går ind og kalder der, og jeg skal ind og sige, hvad for en scene skal den her effekt vises i. Så den hedder scene 01. Det er kravet for hver scene, man skal have den her effekt kaldet i. Det er scene 1, scene 2, scene 3 og så videre, hvor man nu vil have den. Den går jeg lige op, og så gemmer jeg den. Sådan der. Og så åbner jeg så scene 2 igen. Så skal man ind og sætte mine 3D objekter op, så de bliver samlet op. Og det gør jeg herinde i scene 1. Jeg har jo ikke noget herinde lige nu, så derfor så jeg tager lige ham her, F. Så jeg lige zoome ind på ham, og jeg hopper lige rundt, så kan jeg så nogenlunde lige se, hvor er det jeg henne. Jeg har nogle 3D-modeller henne, og der tager jeg min første, og det er en Aalborg. Og skal lige se her.
Vent lige lidt. Jeg prøver lige at fikse det her, sådan så jeg smider dem ind på det rigtige sted her. Så det, jeg tager lige pauser en gang her. Nå, fikset på det her, det er simpelthen fordi, at når man smider et objekt ind, så er den altid relative til sin parent, som den har derinde. Så mit parent lige nu, det er det her, den her plane, som er her, og den tager jeg simpelthen lige og smider ned i 0. Sådan, så står den rigtigt. Og så tager jeg mit first person, og den smider jeg også ned i 0. Sådan der. Trykker lige F. Nu skal jeg lige have fat i ham. Der. F. Så er jeg nede ved ham. Sådan der. Så er det lidt nemmere at styre, når man smider ting ind, så det ikke ligger multipulter derinde. Det er godt at have lidt styr på sine objekter. Jeg har nogle modeller herinde, og dem skal jeg lige smide ind. Jeg starter med en flaske rød Aalborg. Den kommer ind her. Det var en kæmpe stor flaske, den her. Så jeg tager lige og hopper ind i min grundmodel herinde. Så kigger jeg lige her på, så prøver lige at se, hvis jeg nu sætter den til 0,01. Og se om det ikke er noget, der stemmer overens. Save. Der var måske lige lille nok, den der. Siger vi så 1, så siger vi 0, 5 måske. Og så siger vi apply. Ja, det er en god flaske Aalborg, den her. Og så siger vi så 0, og så står den helt dernede. Ja, det er meget fint. Jeg sætter den der. Jeg skal have lagt en box collider på den her. Sådan der. Og den skal være trigger. Og skal selvfølgelig have en størrelse her. Skal jeg prøve at se her. Så vidt jeg husker, så kan 25 gange 25 gange 25. Ej, det måske sådan lige sin gode side. Og så siger jeg 20 gange 20. 20. Det er meget godt. Sådan. Og når jeg lige med scripts, så skal jeg nemlig have noget, som fortæller lidt om den her objekt her. Og det er lige her, det er vigtigt med, hvad man kalder det her. For den her hedder en snaps, en snaps. Og hvor mange point giver sådan en? Jamen lad os bare give den giver 20 point. Snaps, lyden, der kan man jo gå ind og vælge et eller andet. Nu skal jeg prøve at se, collect sound, tror jeg bare, jeg smider den på. Det kunne være alt muligt, man lægger ind. Sådan der. Så er den på. Og jeg har nogle flere objekter herinde, men kan lige prøve at se her, om vi kan få den til at virke. Så jeg gemmer scenen. Så skal jeg lige sikre, at man gemmer som scene 1. Sådan der. Så går jeg lige ind i min build settings. Og herinde, jeg fjerner lige de her scener, der er herinde. Sådan der. Så siger jeg add open scene. Og det var scene 1. Jeg går herinde og siger open scene. Og så åbner jeg scene 0. Og så siger jeg add open scene. Så laver den lige stuntet her. Så smed den jo lige den her ned. Og det er jo nemlig fordi, at jeg stod i scene 1, da jeg startede. Og så starter den faktisk på den her scene. Det er lidt forkert. Hvad gør man så? Jamen, så tager man simpelthen bare drag and dropper den ned. Så starter den på 0'eren, og så går den til 1'eren. Og så fremdeles, så gør man også med de næste scener. Så har man scene 2, scene 3, scene 4, og så slutscenen, man kommer på. Godt. Så langt, så godt. Jeg prøver lige at teste, se om det virker. Det er ikke sikkert, det virker. Skal jeg se. Starter. Der står noget pointsystem heroppe. Jeg trykker E, og jeg kigger på den her. Og den virkede ikke. Og grunden til det skal jeg så lige ind og finde nu. Sådan her. Jeg skal lige op med en first person controller. Og heroppe, der skal jeg lige skal lige have ham der. Og heroppe i tagged, der skal han sættes til player. Sådan der. Jeg så prøver at se, om det ikke virker. Jeg hopper lige tilbage til 0, og så prøver jeg igen.
Jeg skal lige ind i med det UI Canvas herinde, og her skal jeg ind og kigge på den her, og skal lige se her, der, og Game Manager, og så har jeg løsningen her, sådan her. Det var UI Canvas herinde. Herinde, der skal lige smidt på, hvad for en scene skal den vise mit UI i. Og det skal den jo så gøre i scene 1. Og kommer der flere scener på, så sætter jeg dem bare på herover. Og det var det. Jeg gemmer lige en gang, og så prøver jeg at se, om den kan finde ud af det. Gør vi lige sådan her, og så prøver jeg at sige E. Og nu er mit pointsystem op, og den siger, at jeg skal have 50 point. Og når jeg så går ind i den her flaske Aalborg her, så fik jeg 20 point, og effekten den varede. Den er sat til at vare i 2 sekunder. Det kan man ændre undervejs, hvis man gerne vil det. Enten i scriptet, eller også kan man gå ind i mit interface herinde i inspektoren, og så ændre det. Jeg stopper den i gang, og sådan her kan man sætte scenen op, og så er det ellers bare at give den gas med de forskellige andre objekter. Det kan jeg så lige gøre i mellemtiden. Jeg sætter den lige på pause. Jeg har lige smidt nogle nye objekter her ind på scenen, og de ligger her en Aalborg Akvavit, som vi startede med. Så er der en beer, og en vandglas, og en whisky. For at lidt styr på det her, så laver jeg et empty game objekt, og så lægger jeg dem herind, og den kalder jeg så bare drinks. Så er der styr på det. Objekterne, dem smider jeg herind. Sådan der. Det er simpelthen, fordi når det så ligger her, så er det så nemt lige at vælge til og fra, når man lige skal få nogle objekter. Godt. Det er sat op indtil videre, og jeg gemmer lige, skal jeg se, scenes, og så skal jeg huske at gemme som scene 1. Yes, den kan man godt overskrive den. Sådan der. Og så prøver jeg lige at teste den en gang. Og faktisk inden jeg tester den, så kunne jeg egentlig godt tænke mig et eller andet baggrundslyd der er herinde, fordi man kommer herind, og så ser man bare den her flotte tekst, som virkelig press E to press E to hvad? Jeg tror faktisk, vi lige laver den her sådan der, to enter. Prøv lige at gemme lige her en gang. Og så laver jeg lige et empty game objekt herinde, og så kalder jeg den intro music, sådan der. I den, så smider jeg lige en audio source. Og i min audio source, den skal nemlig klikkes på play on awake, fordi hvis det er en lyd, der skal kaldes, når man nu går ind i et objekt, så skal den ikke play on awake, fordi så går den bare amok, og ja, loop kan jeg faktisk også sætte den til, hvis man sidder og stener derude i menuen. Men det er der ingen grund til her. Den får lov at spille en gang, og jeg vælger en baggrundsmusik, og jeg går ind og vælger sarkasme. Jeg synes, der er mange, der hedder sådan positiv og negativ. Nu skal jeg lige se, her har jeg et eller andet spændende lyd. Jeg har noget, der hedder My Town. My Town, den stammer fra Sylvester Stallone-filmen First Blood, og det er faktisk sådan en hyggelig, stemningsfyldt baggrundsmusik lige til at starte op på sådan en scene med. Jeg gemmer en gang, og så prøver jeg at se, hvad den siger til det. Så kører det. Det skriger jo på, at jeg starter. Så jeg trykker E. Nu er jeg inde i spillet. Og mine point, de hænger deroppe. Jeg kigger rundt. Jeg tror, jeg startede med et dejligt koldt glas vand her. Og den gav minus 5 point jo. Og så var der en kedelig lyd, jeg satte på der. Negativ lyd. Så snupper jeg lige sådan et glas whisky med 2 isterninger i her. Den gav 5 plus point. Og så snupper jeg der lige en flaske øl, som jeg lige husker, så gav jeg den 1 point. Det gjorde jeg. Og så render vi ind og tager en flaske Aalborg. Nu skal vi rigtig have gang i festen her. Og se om vi også skal få gang i effekten. Og det gør vi her. Og den skulle gerne give 20 point. Så min points de skulle ende på 21, når jeg hopper herop på. Det gjorde den. Og jeg var lige dizzy i et øjeblik. Godt. Så langt så godt. Jeg vil lige lave en level mere, som kan se, når jeg når de 50 point, så skal jeg også kunne hoppe derover. Så den sætter jeg lige op med det samme.
Jeg har lavet et par levels mere, så skal jeg lige sætte det op med min game manager. Jeg skal ind og sætte her med level settings og point. Og den første, der vil jeg godt have, lad os bare sige, at den tager vi 100 point på. Sådan der. Og min næste level her, så level 2, der vil jeg så godt have 200 point. Nu er det gode ved det her måde at sætte scriptet op på, den fører pointene med over. Så når jeg har fået 100 point, eller en lille smule over, så tager den det med ind i level 2, og så fortsætter derfra. Jeg har stadigvæk nogle negative og positive lyde på, så jeg smider lige et par stykker på her. Jeg tager, og bonuslyde, dem skal jeg faktisk også lige have nogle af. Dem tager vi lige nogle. Hvad har vi af bonuslyde? Skal vi se. Game reward, det kunne man godt tage. Jump landing. Så er noget negativt. Kan jeg se. Positiv. Positiv lyde. Jeg smider noget sarkasme på her. Der en, og den der får vi lige sarkasme 4, og ja, det var bare sådan lige løst, så skyder vi den der, sådan. Ja, det går nok. Så er det lige lidt der. Negativ lyd. Der smider jeg lige et par stykker på her. Sådan der. Og så går jeg ned og ser, jeg havde noget, der hed negativ. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad det er for nogle lyde, der er der på. Jeg tager den der, den anden så ud til at være meget lang. Og så ser vi her. Og negativ, det var den og den der. Og det er, hvis jeg tager for mange ting, der giver minuspoint, så giver det en negativ lyd. Og den der, det er meget fint. Godt. Så mangler jeg at få sat min kamera Effects Manager op, fordi jeg har kun effekter på scene 1, så jeg skal have scene 2 og scene 3. Og der skal jeg bare lige ind og ændre 2. Og den der skal så hedde 3. Sådan der. Og så mangler jeg mit canvas op. Der står den også kun til scene 1, for man skal jo gerne kunne se, hvor mange point er der på næste level. Og nu gør jeg sådan der, og så tager vi den på scene 2. Og nu skal jeg se scene 1, scene 2. Jeg har faktisk kun 3 scener i den, så det er egentlig fejl, jeg lavede på den anden, men scene 1 og scene 2, der skal den vise de her point i. Og så hopper jeg ind på Camera Effects Manager, og den der, den kan jeg godt fjerne igen, fordi det er bare scene 1 og 2, jeg skal have dem på. Sådan der. Godt. Jeg siger lige save. Og så skal jeg ind i min build settings herinde. Og så skal jeg lige tilføje. Der skal jeg så lige åbne min scene. Og så scene 2. Der vil jeg så gerne tilføje. Der. Og jeg skal også ind og åbne scene 3. Sådan der. Og tilføje den scene der. Så siger jeg 0, 1, 2 og 3. Det er vigtigt, at den lige står i en rigtig rækkefølge, ellers så laver den ballade. Okay. Jeg prøver at gemme den herinde. Og så prøve at se, hvad den gør. Se om jeg har ramt rigtigt. Så. Skulle den gerne starte. Der. Så er vi ligesom i gang. Og så trykker jeg E. Jeg er inde. Jeg kigger omkring. Der står lige en Aalborg foran mig der. Jeg skal have 100 point, som jeg satte den op til. Vi skal ikke have noget af det der vand der. Det bliver nok ikke nemt at gå hjem i dag, hva'? Der var så lige den her bonuspoint. Altså kan vi godt lige prøve at høre, sådan hvis den rammer ned og får. Det var. Nå, jeg skulle faktisk have haft nogle flere, fordi den tæller først fra minus 10 point, men det tror jeg lige vil have lavet lidt om. Nå, jeg tæller op. Jeg skal have. Sådan fik jeg en whisky, og jeg snupper lige et par øl også. 5 øl. Det var ingen problem. Sådan der. Og napper vi da lige sådan. Og det var godt nok flot. Det var det nemlig. Og det var godt nok flot. Ja. Du er godt nok den virkelig helt, hva'?
Nu er problemet så, at jeg tog alt for mange minuspoint, så derfor så bliver jeg nødt til at lige genstarte den igen. Og jeg gider ikke at starte hele scenen op igen, så jeg starter den her fra, nu skal vi se her. Jeg starter den bare sådan der, og så kører den her inden fra mit game view, og hiver den lige herover. Sådan der, jeg trykker enter. Jeg skal have 100 point. Du går nok den virkelig. Det er nok ikke nemt at gå hjem i dag, hva'? Du går nok den virkelig helt, og det er jo godt nok flot. Sådan. Og så tager vi her. Og så når jeg rammer 100, så skulle den gerne hoppe ind i level 2. Det giver den så scene 2. Og der skal jeg så have 200 point, så jeg giver den bare gas herinde. Så Det bliver nok ikke nemt at gå hjem i dag, hva'? på med noget snaps. Det bliver nok ikke nemt at gå hjem i dag, hva'? Du går nok den virkelig helt. Du går nok den virkelig helt, hva'? Det er nemt. Det, og det er bonus, det er jo sådan noget, der motiverer. Og så skulle jeg gerne gå ind i den her. Sådan. Så har man kommer snart ind i level 3. Stage 3 alkoholiker. Og det er kun legender, der kommer her til det her punkt. Så indtil videre. Så stopper han her. Det er sådan, man lige kan sætte scenerne op. Og jeg vil selvfølgelig opdatere den her lidt, fordi jeg kunne godt tænke mig at få ændret det der script en lille smule, fordi min negative point, den skal også give en lyd af, når jeg bare tæller 10 point tilbage, uanset hvor jeg står i min point optælling. Så hvis jeg står i 21, og så jeg trækker 10 point derfra, så skal den også komme med en negativ lyd. Den skal ikke ned på først 0, og så bagefter negativ 10, før den aktiverer en lyd. Det skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg sætter op, og det giver nok lidt grå hår, når jeg skal se det. Men det var det indtil videre. Sådan.